den er drevet det over fra, hvis du var midt bunden, så er fast på den der måde. Ja, prøv at se her. Vi skal lige... den her sidder fast. Har du løftet i den? Det ved jeg ikke, at vi kan, fordi den er sat sammen. Men det lyder en øjeblik. Har I ikke en prop eller et eller andet over på sprøjten? Så vi lige kan lægge rundt op, så I har noget at hive i. Det er godt, det er godt. Kom med, det er godt, det er godt. Ja, god weekend.